Denne video viser, hvordan fordråbet ammoniak opfører sig, når det slippes ud i det fri, og hvorfor ammoniak er farlig. Inde i trykflasken er ammoniakken flydende. Temperaturen er den samme som i omgivelserne, og i gasfasen over den flydende ammoniak er der et tryk på 8,8 bar, der er ammoniaks damptryk. Når ammoniak lukkes ud af trykflasken, falder trykket i gasfasen til 1 bar, og temperaturen i ammoniakken falder ned til ammoniaks kogepunkt. Flydende ammoniak koger ved minus 33 grader ved 1 bars tryk. Forsøget her viser, hvad der sker med en kemikaliehandske, når den kommer ned i ammoniakken i cirka 1 minut. Når man efterfølgende tramper på den, splinters den simpelthen. Forsøget viser også, hvad der sker med et stykke af en kemikalieindsatsdragt efter en tur i ammoniakken. Stykket bliver sejt, men går ikke i stykker. Det kan dog krakelere i det yderste lag. Og de minus 33 grader betyder, at der skal anvendes kuldebeskyttelsesdragt under indsats ved uheld med flydende ammoniak eller trykkondenserende gasser. Mængden af ammoniak under forsøgene her er dog så små, at kemikalieindsatsdragt og kuldebeskyttelsesdragt ikke er påkrævet. Forsøg 2 viser, at der er en forholdsvis stor afdampning, når ammoniak flyder ud på jorden. Forsøget viser også, at man kan mindske afdampningen ved at lægge en præsending ud. Man kan se, der ligger flydende ammoniak her. Endelig viser det også, at man ikke skal sprøjte vand på, da det vil øge afdampningen. Ammoniak er minus 33 grader, vand 3-5 grader, altså væsentligt varmere end ammoniakken, og derfor vil afdampningen stige. Forsøg 3 viser, hvordan man foretager en omladning af ammoniak fra en tankbil til en anden. Viser, hvordan damptrykket selv hjælper med at trykke eller flytte ammoniakken fra den ene til den anden. Da ammoniakken opbevares under et tryk på 8,8 bar, vil ammoniakken blive trykket fra den forulykkede tank over i tanken, der omlades til. Det kræver dog, at trykket i den tank, der modtager ammoniakken, hele tiden er lavere end trykket i den forulykkede tank. Derfor skal modtagertanken trykaflastes. Ammoniakdampene, der siver ud gennem aflastningen, sendes ned i en såkaldt skrubber. En skrubber er et kar med vand, som overskydende damp fra tankvogne føres ned i. Ammoniakdampen optages i vandet og bindes på den måde som gas opløst i vand. Forsøg 4 viser, at det ikke nytter at proppe på normal vis ved trykstigning i tankene. Opvarmning af tanken forårsager trykstigning til proppen skydes ud. Videoklippet fundet på YouTube viser, hvor dødbringende ammoniak kan være, hvis der ikke tages de nødvendige forholdsregler. Den amerikanske betjent går direkte ind i en kraftig koncentration af ammoniakdamp. Han falder om i løbet af sekunder og dør. Det har ikke været muligt at få verificeret rigtigheden af hændelsen. Effekten ved handlingen i filmen vurderes at være realistisk. Relevante myndigheder har givet tilladelse til udførelse af forsøgene til filmen.